Grønland er isoleret fra resten af verden. Ingen kan rejse ind eller ud uden særlig tilladelse. Men 2. verdenskrig er brudt ud, og det åbner døren til det lukkede land. Der er flere tusinde kilometer hav mellem Danmark og Grønland. Vores lande er langt fra ens, men vi er en del af hinandens historie. Det her er en fortælling om 300 år, på godt og på ondt. Det er en historie om 2 vidt forskellige folk, om store visioner, magt, tab og håb. Det er Danmark og Grønlands fælles historie. I slutningen af 1800-tallet er den eneste måde, man kan komme til Grønland på, med sejlskib. Med næsten 3.000 kilometer hav mellem Danmark og Grønland har det taget flere uger at nå frem med et skib til kolonierne på vestkysten. Og det har bestemt ikke været en ufarlig færd. For det nordlige Atlanterhav var, dengang som nu, berygtet for pludselige og voldsomme storme. Men den lange og farefulde rejse er ikke den eneste forhindring. På det her tidspunkt skal man nemlig have særlig tilladelse for at rejse ind i Grønland. Nogle af de få, der rejser til Grønland, er opdagelsesrejsende. Og de begynder at kortlægge landet. Indtil begyndelsen af 1900-tallet er der ingen, der ved, hvor stort et land Grønland er. Det er først, da de opdagelsesrejsende begynder at udforske landet, at man finder ud af, at Grønland er en ø. Verdens største ø. På deres ekspeditioner tegner de opdagelsesrejsende Grønland op, bid for bid. Fra vestkystens kolonibyer til Thule i nord og Ammassalik i øst. Og i 1921 erklærer Danmark hele Grønland for dansk territorium. 1921 er et lige så vigtigt år i Grønlands historie som koloniseringsår 1721. Man benytter 200-året til at markere, at man nu har hævdet suveræniteten over hele det her enorme landområde. Man har solgt de vestindiske øer. Man har ingen besiddelser i Afrika længere eller i Indien. Og der står Grønland jo som kronjuvelen på mange planer for den her danske selvopfattelse omkring at være et rige af en eller anden form for betydning og størrelse. Så der sender man så kongen op til Grønland. Og det er første gang, at der kommer en konge op til Grønland så højt mod nord. I sommeren 1921 ankommer Christian den 10. med hele sit følge til Nuuk, som dengang blev kaldt for Godthåb. Kongens besøg bliver fejret, men selvom hele Grønland nu er dansk, så er der ikke meget andet end netop kongen, grønlænderne og danskerne har til fælles. Det, at grønlænderne lever i en koloni, betyder jo, at de ikke har råderet over deres egen gøren og laden på mange måder. Grønlænderne er ikke danske statsborgere og har ikke stemmeret til Folketinget. Og det er danskerne, der bestemmer, om de må rejse ud af landet. Taamailt nunasiataannerup iluani killrartoruissormaamma inuuneqartitaalt. Samme år som kongen besøger Grønland, rejser den unge grønlandske lærerstuderende August Lynge til København. Han er en af de få grønlændere, der har fået lov til at rejse ud af landet. Og i Danmark opdager August Lynge, hvor stor forskel der faktisk er på livet i Grønland og i Danmark.
Undskyld. Hvor finder jeg Ingemanns romaner? Ingemanns romaner. De vil gerne ned til de skønlitterære bøger. Augo Lynge tilhører en ny generation af grønlændere, der har fået en uddannelse og som læser og taler dansk. Аггулунги қаллаанааннут илиниариарторлун ааллаарми 1921 сиуллерми малугиниага сиуллеқ унаавоқ қаноқ тимиккут писууютигинерс калаалнаан налеққул. Undskyld. Ja, Er der et toilet? ja, det er den vej. қаллаанаан такусани эққилуитсуунеқ инуит напаатиник имат аннертноо суми эққугаангитсут иллуиссаартут тааули эққилуисаартут нунатсиннили наммини исигисани тассаасут киуарсманеруйссу. I begyndelsen af 1900-tallet er der stort set ingen huse i Grønland, der har rindende vand og elektricitet. Piffissami tamatum nadaani 1920 kun aam. Kadaallit piitsuupput illui najoruminartuungillat taula aam peqqinnisaqarneq nunatsinni iluersnartorsiorfiuoq. Den eneste lyskilde indenfor er de traditionelle tranlamper. Nappaat passuut tassani atuupput soorlu tiipi taulu illunguami ataatsimi inuppassuupput. Så det fremstår som et fattigt og tilbagestående land. I 1930'erne kan danskerne gå i biografen og se film fra ekspeditioner til Grønland. De opdagelsesrejsende bringer den gamle inuitkultur helt ind i danskernes hjerter. Så de billeder, der når Danmark på det her tidspunkt, det er de her billeder af et vildt og stærkt, men utrolig godt tilpasset naturfolk, som kan klare sig på den yderste kant af verden, som kan leve steder, hvor man næsten ikke forestiller sig, at mennesker kan leve. Tænk, at de kan det. Så det er altså sådan en forestilling om de ægte grønlændere. Det er dem, som lever på den her traditionelle levevis. Lige siden 1782 har skiftende magthavere i Danmark været enige om, at grønlænderne for enhver pris skal beskyttes mod den store verden. Det gælder også statsminister Thorvald Stauning. Man fører det, man kalder en beskyttelsespolitik. Danmark ser sig selv som en beskyttende faktor. Og det går jo fuldstændig i spænd med det her billede om et grønlandsk naturfolk, som er sårbare over for mødet med den vestlige kultur. Udviklingen skal gå langsomt. Det skal være meget, meget forsigtigt, for ellers kan man komme til at gøre skade på det grønlandske samfund. Man har jo set det andre steder i verden, hvor oprindelige samfund er gået under i mødet med den vestlige verden. Og der er jo en frygt for, hvis man giver los, hvis udviklingen går for hurtigt, så kan det grønlandske samfund kollapse. Men i Nuuk, eller Godtåb som byen hedder, er der nogen, der mener, at udviklingen ikke går hurtigt nok. Her er der nemlig flere og flere, der får en uddannelse på byens seminarium. Og de er en del af en elite med nye visioner for Grønlands fremtid.
op igennem 1910'erne og 20'erne, 30'erne, er der jo et kæmpe grønlandsk ønske om udvikling, om modernitet. Man vil gerne have en bedre økonomi, bedre huse, bedre sociale forhold, bedre hygiejne, bedre sundhed og frem for alt en bedre uddannelse. Adgang til dansk, fordi det danske sprog var vejen ud. Da Achulynge vender tilbage til Godthaab, er det med en drøm om et andet samfund. Et samfund, hvor man har de samme muligheder som danskerne og frihed til selv at bestemme over sit liv. Achulynge er ved at skrive en roman, som han kalder 300 år efter. I bogen beskriver han sin drøm for fremtiden. Du fortæller så ikke. Loppesuit uuleriit sagornatiut ularpanik. Qallersukkakgut timulaallaq. Aqusernertsinaatammarmik qullilersugapput. Inuusuttut atisarissut qiimallutik oqallittut naapittarpaat. Sukkilertut pisuinnartut qarutiullu piilertut tukussaap. Allaangiivippo København eqqartorit. Apuna eqqartugarat tassaawoq Godthaab 2021. Er du fortækringer? Illorsuarni initsa alliusu ilaat igalaarussuaqarput niuertarfiillutik. Sarsuttarpaat nerisissarniarfik qalluna isaanningaan isialugu isornartorsiuisutut timmaq oqaatigineqarsinnara tassami qallunaat annertorusumik imaluunniit nunassiaateqarnerma assiingisitsineq isornartorsiorpaa. Godmorgen, Olsen. Godmorgen, direktør. Alt vel i dag? Ja, tak. Glemrende. Knud Oldendorff er direktør i Grønlands styrelse. Det er her, alle væsentlige beslutninger om Grønland i praksis bliver truffet. Noget nyt? Ja, skibet fra Grønland ankom i går. Der var nogle forskellige sager med til dem. Godt. Jamen, lad mig bare se på det med det samme. Og dagens avis. Knud Oldendorff er jo en ganske markant personlighed i Grønlands historie, og han er helt klar fortaler for det danske engagement i Grønland, men også den her konservative, langsommelige udvikling. Knud Oldendorff har arbejdet i Grønland i mange år og skriver flere bøger om forholdene i landet. For ham er det vigtigt, at grønlænderne holder fast i deres sprog, deres kultur og den traditionelle måde at leve på. Altså den modvilje, man ser hos Grønlands styrelse og Grønlands administration, det er jo altså den her holdning til, at grønlænderne ikke er parate. De er ikke uddannet godt nok til at tage det næste skridt. Der er kommet brev, og så er der sagerne fra landsrådet, de er behandlet og klar til godkendelse. Ja, men lad mig høre. Landsrådet i Sydgrønland har igen anmodet om tilladelse til, at grønlænderne må bruge petroleum til belysning i deres huse. Og hvad er begrundelsen denne gang? Den samme som sædvanligt. Tranlamperne oser og giver et dårligt lys. Svar dem, at det er vores helt klare holdning, at for at holde liv i fangererhvervet, må man udnytte de ressourcer, der allerede findes i landet. Og der er tran i Grønland, ikke petroleum. Ja, tak. Ja, vi går videre. Forslag om afskaffelse af erstatninger for forliste erhvervsredskaber og midlernes anvendelse. På det her tidspunkt er landsrådet et af de få steder, hvor man som grønlænder kan få indflydelse på de beslutninger, der bliver taget i Danmark. Man foreslår, at vi udskyder det her punkt til næste møde. Og hvis der ikke er nogen indsigelser på det, så går jeg ud fra, at det er vedtaget.
Det er vedtaget. Landsrådsmedlemmerne her kan komme med idéer og forslag. Men når det kommer til de endelige beslutninger, ja, så bliver de altså taget helt nede i København. Og fordi der kun kommer post få gange om året, kan det være en ganske langsomlig proces at forhandle med København. Tak, frøken Hansen. For at man kan holde liv i fangererhvervet, bør man benytte de ressourcer, der allerede findes i landet, og der er tran i Grønland, ikke petroleum. Piniartuuningerlaanassappat nunatsinipsuusut biorus atorneqartariaqarput nunatsinniumi orsugiaqarpugut petroleummittor. Altså endnu et nej til petroleumslamper i husene, præcis som jeg forudsagde. Lad os gå videre. Itiartinneqarnera baasisinnaangilara nuannaaqari oqartusaqarfinningaanit oqartoqartarunnaarmat petroleummiik karaallinut ulorianarpallaartoq. Men det siger de skam stadigvæk. Når jeg ikke har refereret det den her gang, så er det jo fordi, de har sagt det så mange gange, og jeg synes, det var overflødigt at gentage det. Godt, vi går videre til næste punkt. Den her ulighed mellem danskere og grønlændere kommer ud af den gamle koloniale familiemetafor, hvor danskerne hele tiden har tolket grønlænderne ind i rollen som danskernes børn. Anmodning om at sælge leverpostej og sild i olie i butikkerne. Her er der også et afslag. Lige fra begyndelsen af århundredet har grønlænderne gjort danskerne opmærksom på, at det kan godt være, at I tager os i vare, og vi har været som børn og sådan noget. Men der ligger jo ligesom i det her med børn, at børn de bliver altså voksne engang. Ahulynge er utålmodig, og han mener, at det er på høje tid, at danskerne begynder at lytte til, hvad grønlænderne mener. Ahulynge angunianga pingaarnerpaajuvok kalaallit qallunaallu nalingisitaaltik inuunissaan. Fra 1934 udgiver Ahulynge sin egen avis, Taqqiqsut, der på dansk betyder lampepinden. Medraanatalu inussiataangilamut nunarsuarmiutulli allatut pineqartariaqarpu. Meqqatut maannakkut pineqarnerput naammateqa. Kalaalert danskisullisulilerpat iliniaqarpallu naligittut inuulernissaa akuerineqarnaviangilaq. Nikanartutut isineqartuassaagut inuusaaserput ilisimasavullu kisiisa pisissavagut. Tamanna pissuseq akuerineqarunnaarpoq kinami oqaqqaassagami. Ahulynge nøjes ikke med at skrive. Han mener, at grønlænderne er blevet alt for passive. Og det skal der laves om på. Han prøver hele tiden at aktivere ungdom for at frigøre dem fra den her koloniale å. Ja, bærbund. Drejer til. Der var... Altapusi! I Ahulynges vision er det de unge, der skal forandre Grønland. Og det er et arbejde, der kræver styrke, disciplin og selvtillid. I 1934 starter Ahulynge en idrætsforening. Den første af sin slags i Grønland. Den grønlandske elite er dybt inspireret af den danske højskolebevægelse. Begøj. Op med sikkert 30 år, så se. Ingen givit der sassi. Og de ser
hvilket vigtigt og strategisk, politisk slagkraftigt redskab foreningslivet det har været i Danmark. Hvor man samler sig, og hvor man bliver mange fælles om en fælles drøm og en fælles fremtid og et fælles mål om noget bedre. Det kan man også bruge i Grønland. Ahulunges idrætsforening, der kun er for drenge, bliver en kæmpe succes. Det var ikke længe før, at lignende foreninger dukker op i andre byer langs kysten. Ahulunges synspunkter i 30'erne har været radikale. Det har været et brud på den vanlige tænkning omkring, hvordan tingene hænger sammen i Grønland. Så han har været opfattet som en, der sætter tingene på spidsen, som gerne vil ændre, hvordan samfundet fungerer. Han vil det danske og det nordiske, det moderne, så meget, at han på et tidspunkt lige frem begynder at snakke om, at man skal udskifte grønlandsk med dansk. Men det er flertallet af de grønlandske politikere slet ikke til. Han er meget kritisk, og jeg er bange for, at han har en dårlig indflydelse. Aha. Så vidt jeg har forstået, så er de unge mennesker meget optaget af, hvad han skriver. Kan man sige, at der er tale om en egentlig bevægelse? Indtil videre er det kun en lille elite, der tænker som Augo Lynge. Men det kan jo ændre sig. Der er jo fra dansk side en frygt for, at tingene kan eskalere. At de her tanker og den her udfordring på tingenes tilstand kan blive større og større. Men snart får Knud Oldendorff og statsminister Stauning helt andre ting at tænke på. I 1939 rykker tyske tropper ind i Polen. 2. verdenskrig er brudt ud. Og den 9. april 1940 bliver også Danmark besat. Den 맡기고 주시기는 지구가 가. Derfor render over til nu sådan til reserver. Naluar. Umiddelbart efter 9. april 1940, så er det jo forvirring og rådvildhed over, hvad der skal ske. Hvad sker der i Danmark? Bliver vi invaderet af tyskerne? Så der er jo mange spørgsmål i den første tid. Noget nyt? Nej. Hvad med Juliane H? Har de heller ingen forbindelse til Danmark? I 1940 er telegrafen den eneste direkte kommunikationslinje mellem Grønland og Danmark. Er det Juliane Håb? Ja. Hvad med Flodradio? Jeg beklager, bror. Der er ingen livstegn. Da Tyskland besætter Danmark, bliver al forbindelse til Grønland afbrudt. Eske Brun er landsfoged i den nordlige del af Grønland. Men nu får han en helt ny rolle.
Det, at forbindelsen bliver afbrudt, det gør jo, at man fra landsfogedernes side, og i det her tilfælde Eske Bruhns side, har hjemmel til at styre Grønland i den her ekstraordinære situation. Nu er det Eske Bruhn, der har ansvaret, og han står hurtigt over for den første store udfordring. Tyskerne har nemlig beslaglagt alle de skibe, der plejer at sejle med varer fra Danmark. Man kan sige, at hovedoverskriften for Grønland på det tidspunkt, det var, at det plejer at død. Vi bliver nødt til at finde på noget andet. Og der er jo ikke specielt mange muligheder på det her tidspunkt, fordi dele af Europa er besat. Der rækker Eske Bruhn hånden frem mod USA og indleder de her første skridt til, at man kan sikre vareforsyning af Grønland. I mere end 150 år har danskerne haft monopol på at handle med Grønland. Men i forsommeren 1940 ankommer det første skib med amerikanske varer her til Godtåb. Og nu er det amerikanerne, grønlænderne får deres forsyninger fra. Skibene fra USA er lastet med mel, gryn, sukker, kaffe, ammunition og andre af de fornødenheder, som skal sælges i butikkerne. Men der kommer også varer, som man ikke har kunne købe i Grønland før. Det er en helt ny verden af muligheder, der åbner sig. Det, der sker, det er jo, at man pludselig står med nogle store varekataloger fra USA. 1000 sider tyk katalog, hvor man på postordre kan bestille alt. Hver eneste by får tilsendt de her kataloger. Og så kan man simpelthen sidde og bladre, og sammen med kolonibestyreren finde ud af, at vi skal bruge sådan nogle skjorter, og vi skal bruge 2 par sko, og så skal vi have det og det og det. Altså et bredt sortiment af alle former for varer. I løbet af sommeren 1940 kommer der efterhånden styr på forsyningerne. Men der er andre problemer, som presser sig på. Nu hvor Danmark er besat, er der ingen til at beskytte Grønland. Og som verdenskrigen spidser til, vokser risikoen for, at også Grønland skal besættes af en fremmed magt. Og det vækker bekymring. Grønland har brug for beskyttelse. Men der er også nogen, der har brug for Grønland. For ude i Europa vender Tysklands hære frem. Der er jo på et tidspunkt, hvor det ser ud som om, at tyskerne måske kan besætte England. Der vil USA jo gerne støtte England. Hvis man gerne for eksempel vil have transporteret en masse bombemaskiner til England, så har man brug for den der mellemlanding, som er Grønland. I 1941 indgår den danske gesandt i USA en aftale med amerikanerne, udenom den danske regering. Det er den aftale, vi har her. Og i den kan vi læse, at USA tilbyder at forsvare Grønland, så længe krigen står på, mod at de til gengæld får lov til at bygge baser på øen. Det, man kan se ud af aftalen, det er jo, at Grønland er et strategisk vigtigt område for USA, som en slags forsvarsbolværk mod Nazi-Tysklands aggressioner. I Godhavn får Eske Bruhn besked fra den danske gesandt i Washington om den aftale, der er indgået. Der er jo helt klart en frygt for, at Grønland kan ende med at blive besat af et andet land. Og der er det helt klart at foretrække fra Eske Bruhns side, at det er amerikanerne, man har samarbejdet med. Men Eske Bruhn er også bekymret. Den grønlandske befolkning er i hans øjne sårbar og skal beskyttes. En ting er at lade grønlænderne få adgang til varer fra USA. Noget ganske andet er at åbne landet for tusindvis af amerikanske soldater. Man kan sige om amerikanerne, at de kom ind med en slagstyrke, et mandskab, som var så meget større, end det, der nogensinde har været i Grønland fra dansk side. Få måneder efter aftalen med USA er skrevet under, skyder de første anlæg op i det grønlandske landskab. Et af dem er lufthavnen her i Narsarsuaq, det største bygningsanlæg i Grønland nogensinde. I dag er der ikke meget tilbage af Bluie West One, som den amerikanske base hed. Men under krigen var stedet her fuld
af liv. Da de var flest, var der næsten 3.000 soldater på basen her i Narsarsuaq, hvilket i en overgang gjorde det til det mest befolkede sted i Grønland. Pludselig opstår der et bysamfund i Grønland, som man aldrig har set før. Pludselig har man veje, man har biler, elektricitet. Så de kom altså og byggede et lille Amerika midt i Grønland. Under krigen blev det jo ret populært for amerikanerne at besøge de små grønlandske samfund. Og en af de ting, der skete, når Coast Guard for eksempel lagde til en by, det var jo, at jamen, så strømmede det ud af husene med folk, der kom for at tilbyde varer, souvenirvarer. Fordi her kom jo altså nogle meget pengestærke mennesker. Hi. Hello. Hello. What do you have there? Interesting. These are magnificent. Bone. Bone. Yeah? These are beautiful. Take gum. Gum? Would you like some gum? Okay. Have some for you. Amerikanerne beskrives meget gavmilde. Det giver slik til børnene, det giver cigaretter til voksne. Det er også derfor, det var så populære blandt grønlandske befolkning. I would like to buy these. De var vant til en økonomi, som var lagt i meget faste rammer, med faste priser på, hvad tingene kostede. Så når de møder amerikanerne, møder de også en fuldstændig anden måde at agere på, hvor du kan forhandle, og du kan fastsætte en pris efter, hvor dygtig du er til at forhandle. Can we make a deal? Anning asset. 5 kron. Alt det her, det er nyt for dem, at de pludselig får måske det dobbelte, eller 3 gange så meget for de varer, som de før solgte til butikken. How about this? Yeah? Wonderful. Thank you very much. Det, at man kunne sælge en modelkajak eller en lille figur, det har været meget, meget stor betydning for indkomsten for netop den familie. Det, man oplever i Grønland under krigen, det er jo faktisk en levestandardsforhøjelse. Man lider ikke nød, og man har varer nok. Den største revolution i alle de her nye varer, der kommer, det er petroleumslamper. Under krigen der fik de lov til at købe petroleum, og det er jo meget stærk belysning lige pludselig. Så kom der varme og lys i hjemmene. Og det er jo også med til at, altså på det mentale plan, at sige, at der er noget andet end danske varer. Der er noget andet end Danmark. Der er en større verden derude. Appelsiner. Det går. Nogle tusinde kilometer længere sydpå er krigen gået ind i en ny fase. I Danmark er der varemangel, luftalarmer og tyske soldater. Den danske regering har de første år af krigen ført en samarbejdspolitik, til gengæld for at bevare kontrollen over landet. Men i 1943 træder regeringen tilbage. Ingen ved, hvad der nu kommer til at ske. Sorsunnersuarme Tyskland ajugassappan. Danmark kilu Tysklandim atalerluni. Taununarpu Tysklandimunun siataalissava. Apeqqutitilak. I Grønland følger man udviklingen i Europa med bekymring. Sorsunnersuaq. Ullutsinnu sunniuseqartoruissuuq tamatsinna.
På seminariet i Nuuk samler Ahkulynge de unge for at tale om Grønlands fremtid. Ukiuni pingasuni sorsunnersuа ingерлasimaroq. Sululuimma ukiorpassuarni ingerlasinnaalluni. Danmarkimut atayunnaaraluarutta. Tava susuqassava. Ahkulynge amiaatiisimava inuit amerlanerparuissuit nippaat ulluinarn takkutangit timalunni inuiaqatiin oqalseqataangit immaqa amerlaneruartuinnartumik oqallinnikkullaam tamak eqqartulertaariaqaraat illit qanisumarpit Amerikkarmiut suleqatiginerusinnaagaluarpagut Amerikkarmiut. Amerikanerne fylder mere og mere i Grønland. I løbet af 2. verdenskrig bygger de 22 militære anlæg, og antallet af amerikanske soldater vokser til næsten 6.000. Vi ved, at der er amerikanske soldater fra basen her i Narsarsuaq, der sejler over fjorden for at mødes med de grønlandske kvinder i Qasiarsuaq, den lille bygd, der ligger lige derovre på den anden side. Der er flere fortællinger om musik, dans og forelskelser. Men der er også andre mere ubehagelige historier om mødet mellem de amerikanske soldater og de grønlandske kvinder. Amerikanerne de afholdt danseaftener med deres musik, amerikansk musik, og det gør det i starten rimelig tit. Der foregik jo også en del møder mellem amerikanske soldater og grønlandske kvinder. Nogle af de her møder, de fleste af dem, var jo frivillige, men der har også været tilfælde, hvor at grønlandske kvinder ikke har været særlig godt behandlet. Der har været nogle sager omkring med amerikanerne kidnappe kvinder. Der har også været nogle voldtægtsforsøg, så det har ikke bare været rustenrut. Der har også været groft kriminalitet blandt amerikanerne. Jeg har hørt om bordeller i både Julianehåb og i Godthåb. Ja, rent faktisk har der været nye meldinger om en kidnapning af 2 unge kvinder i Ikadok. Situationen er simpelthen ude af kontrol lige i øjeblikket. Eskebrun var bange for, at der ville blive for meget kønssygdomme og børn uden for ægteskab og druk og hor, som han kaldte det. Ja. Og derfor har jeg også besluttet, at vi indfører et totalforbud fra og med i dag mod enhver form for kontakt mellem amerikanerne og den grønlandske befolkning. Der er meget modsmændende. Og det er jo en ret voldsom beslutning, der kommer på det tidspunkt. Man lukker simpelthen for kontakten til baserne. Gælder det også handel med husflid? Ja, jeg tror desværre, at vi gør klogest i ikke at gøre nogen undtagelser. Men selvom Eskebrun indfører strenge regler for at skærme den grønlandske befolkning mod amerikanerne, er det ikke længere alt, han kan styre. At de her regler, man stillede op, de blev brudt hele tiden. Det er en befolkning under krigen, som man ikke kan få tilbage igen til den situation, der var inden krigen. Løbet var kørt her. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig. Her London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik... 2. verdenskrig er forbi. Den har varet 6 år og har kostet millioner af menneskeliv. Nu sætter en række af verdens lande sig sammen for at sikre, at det aldrig vil ske igen. De danner en helt ny organisation, som de kalder for de Forenede Nationer. Danmark er også medlem. You members of this conference are to be the architects of a better world. Man skal lave et verdenssamfund, hvor alle lande og folk er lige meget værd. Let us do it with courage, modesty and dispatch. Let us do it now.
I FN lover medlemslandene hinanden, at alle mennesker skal behandles ligeværdigt, uanset hvor de kommer fra. Der sker jo det, at synet på det at have kolonier ændrer sig ganske afgørende. Folk har lov til at herske over deres eget territorium og oprette deres egne stater. Og der falder blikket jo så på Danmark. Hvad er det egentlig, det der Grønland, I har? Hvordan står det egentlig til med det? I de 5 år besættelsen har varet, har forbindelsen til Grønland været afbrudt, og grønlænderne har klaret sig uden Danmark. Men nu, hvor krigen er slut, er det igen styrelsen og Knud Oldendorff her i København, der bestemmer over kolonien. For Knud Oldendorff er det en selvfølge at vende tilbage til den politik, han førte før krigen. Nemlig at holde Grønland lukket og beskyttet mod omverdenen. Men det skal snart vise sig, at verden ikke længere er den samme. Kort efter krigen får en gruppe danske journalister lov til helt undtagelsesvis at rejse ind i Grønland for at undersøge og beskrive forholdene i kolonien. Og de historier, de tager med sig hjem, vækker forargelse og harme i den danske befolkning. For det er fortællinger om en koloni, der er præget af fattigdom, dårlige boliger og sygdomme. Og den, der får skylden for alle problemerne, det er Knud Oldendorff. Jeg tænkte nok, jeg skulle finde dig her. Goddag, Brun. Har du læst dem her? Det har jeg. Ja, hvad tænker du om dem? Det er jo ret alvorlige anklager, Knud. Journalisterne har bragt fortællinger om fattigdommen og sygdommen i de danske aviser. Det er historier om Grønland, som de færreste danskere har hørt før. Og de der fortællinger og de der billeder, de vækker meget stor opstandelse i Danmark, fordi de jo faktisk skriver et glansbillede om det der smukke, vilde, naturlige Grønland. Meget massivt i stykker, og de gør det meget brat. Ja, det er hvad man kunne forvente af journalister. Jamen, nu er det jo ikke kun... Men de forstår jo ikke Grønland, som du og jeg, Brun. Nej, det er rigtigt. Efter min mening, så skulle de aldrig have haft adgang. Så nu handler det bare om at komme tilbage på sporet. Knud, det tror jeg ikke længere op til dig at beslutte. I mere end 150 år har de danske politikere ment, at grønlænderne har bedst af en udvikling, der går langsomt. Så skal du have en hånd. Men nu vokser kritikken af den politik, der er blevet ført. Både i den danske befolkning og ude i den store verden. Oldendorffs tid i Grønlands styrelse er forbi. Samtidig har Danmark fået en ny statsminister, Hans Hedtoft. Med Eske Bruns hjælp vil Hedtoft modernisere Grønland. Et af de første skridt er at give grønlænderne mulighed for ved direkte valg selv at bestemme, hvem der skal sidde i landsrådet. Hallo, Akko. Hallo. Bishuarit. Rønner. Rinner pakket. Så penge så der mat at også så kumarbas. Hans Hedetofts nye planer sætter gang i en udvikling i Grønland, som Akko Lynge har kæmpet for i årtier. Men Grønland er stadig en koloni, og i FN vokser kravet om, at alle kolonimagter afvikler deres kolonier. Herunder Danmark. Og det betyder, at man meget hurtigt skal finde ud af, hvad man gør. Det nytter jo ingenting. Nej, fordi hvis vi gør det på den måde... På Christiansborg får politikere og embedsmænd travlt med at finde en løsning på, hvordan man kan tilfredsstille FN's krav, uden at miste Grønland. Det kræver en grundlovsændring. Det er det, jeg er interesseret i. Der er mange årsager til, at man i Danmark vil beholde Grønland. Der er historiske og familiære bånd, men der er også andre interesser på spil. Man har nogle konkrete
kunne sige, økonomiske og sikkerhedsmæssige interesser i at fastholde forbindelsen mellem Grønland og Danmark. Undskyld, må jeg lige bede om ordet en gang? Hvis der skulle have sådan nogen tvivl, så vil jeg gerne understrege, at går det her galt, så mister vi Grønland. Mens politikerne på Christiansborg forsøger at finde en løsning, vokser en ny og faretruende konflikt ude i den store verden. På trods af FN's mission om at skabe fred, er der kold krig mellem USA i vest og Sovjet i øst. Og det får stor betydning for Grønland. Den hurtigste rute fra Washington til Kreml, den går hen over Arktis og Grønland. Så det er helt klart, at i den nye konflikt, der tårner sig op i horisonten, der vil fodfæste på Grønland være helt afgørende. Så selvom 2. verdenskrig for længst er forbi, er der i begyndelsen af 1950'erne stadig amerikanske soldater her på basen i Narsarsuaq. Danskerne havde jo nok lidt håbet, at nu var krigen slut, og selvfølgelig så rømmede amerikanerne deres baser. Så det er helt klart den danske forventning, at nu overtager man Grønland igen. Men amerikanerne bliver. Og ikke nok med det. De vil bygge en ny og endnu større base i den nordlige del af Grønland, i Thule. Og der er ikke ret meget, danskerne kan gøre for at forhindre det. For i den aftale, der blev lavet under krigen, blev der indført en vigtig detalje. Nærværende overenskomst skal forblive i kraft, indtil der er enighed om, at de nuværende farer for det amerikanske kontinents fred og sikkerhed er ophørt. Det vil sige, så længe der er trusler i verden mod USA's sikkerhed, kan amerikanerne blive i Grønland. The job was to build a giant airbase for our largest long-range bombers high on the northwest coast of Greenland at a tiny settlement called Thule. Built with the permission of the Danish government, the base would push our defense line 2,000 miles to the north. Men der bor allerede nogen i Thule. Bare nogle få kilometer fra amerikanernes base ligger der en lille boplads. Og det skal snart vise sig, at der ikke er plads til både amerikanere og grønlændere i Thule. I København er de danske politikere nået frem til en mulig plan. Hvis Grønland bliver en ligestillet del af Danmark, som for eksempel Bornholm eller Fyn, så er landet ikke længere en koloni, men stadig en del af riget. Men sådan en plan kan kun blive til noget, hvis det også er det, grønlænderne vil. Og derfor har den danske regering inviteret August Lønge og Frederik Nielsen til forhandlinger her på Christiansborg i København. Inde på Christiansborg ved de godt, at der er folk i Grønland, der længe har ønsket sig ligestilling. Men FN giver også grønlænderne mulighed for at blive en selvstændig stat, hvis det er det, de gerne vil. Vi er selvfølgelig utrolig spændte på at høre, hvad I har gjort jer overvejelser om Grønlands fremtid. Landsrådet har endnu ikke diskuteret de endelige detaljer på plads. Men der er ingen tvivl om, at ønsket er en stærkere tilknytning til Danmark. Jeg tror, jeg taler på alles vegne, når jeg siger, at det er vi utrolig glade for at høre. Og vi vil selvfølgelig rette os efter alle de ønsker, I måtte have. Ахулунги имат эққарсангилақ калаалнаат ависсаависсасоққалнаанаанингаани киллормуортуанил эққарсарпу калааллит налигилернэрмикку қалнаанут қалнааннунааттут илуани системиат илуани инериарторнissaat таан пингаарутеқар. Vi vil kunne tale befolkningens sag uden besværlige mellemled direkte i den danske rigsdag. Vi vil have direkte indflydelse på alle love, der vedrører Grønland, og vi vil være til stede, når disse bliver forhandlet. Og derfor vil vi også have repræsentanter i den danske rigsdag. Når man går ned i kilderne, så er der jo en opbakning til Danmark. Selvfølgelig, det er klart. Og stillet op over for den her tanke om, at man skal blive et selvstændigt land, der er der også en viden i Grønland om, at man er der ikke endnu. Tusind tak. Ja, vi siger også tusind tak. Vi er meget glade. Landsrådet i Grønland siger enstemmigt ja til aftalen, og de danske politikere er lettede. Grønlænderne har haft valget mellem to muligheder. Men i FN
var der faktisk flere. Der er jo så den her mellemmodel, hvor Grønland kunne have været et selvstændigt land, hvor man også kunne have bibeholdt, kan man sige, økonomisk støtte, måske noget samarbejde på andre planer med Danmark. Grønlænderne får reelt kun muligheden mellem integrationsmodellen og selvstændighedsmodellen. I 1953 skal der stemmes om ændringer i den danske grundlov. Og spørgsmålet om Grønlands indlemmelse i Danmark bliver en del af afstemningen. Men det er kun danskerne, der kan stemme, for grønlænderne er ikke danske statsborgere og har derfor ikke stemmeret. Danskerne stemmer ja til den nye grundlov. – 22 år efter August Lynge skrev sin roman om et moderne og ligestillet Grønland, er landet nu formelt en del af Danmark. Nu får grønlænderne statsborgerskab og stemmeret. De kan frit rejse ind og ud af landet, og de har for første gang direkte indflydelse på de love, der bliver vedtaget på Christiansborg. Når man læser kilderne fra dengang, og når man ser ikke mindst billederne fra fejringen af grundloven er stemt igennem, og nu er Grønland ikke længere nogen koloni, så er der nok ikke nogen tvivl om, at der har været en enorm følelse af, at det her er en ny begyndelse. En eller anden form for, at nu har man nulstillet historien. Kungip, at der genartorsuup, ullumi kronoidaaq, atsiorsimava, nunatsinnutungasok. Maanna kalaallit nunaat, Danmarki, ilagilivippa. Ukiuni, 200-årige nunasiataaneq, maanna qaangiuppok. Den 5. juni 1953 bliver Grønland officielt en ligestillet del af Danmark. Og det bliver fejret, særligt her i Nuuk, hvor August Lynge har store forventninger til den nye grundlov og til fremtiden. Ussumi Danmarki allisinneqarpoq. Nordpoli, tikingayavilluu. Kalaallissununaat allisinneqarpoq. Sunajylannimut. Maannamit inuiangorpuut ataasiusut. Samtidig med, at August Lynge holder tale i Nuuk, har 27 familier over 1000 kilometer længere nordpå i Thule forladt deres hjem og er nu på vej over isen mod en ny boplads. I Thule er amerikanerne nemlig ved at udvide deres base. Eske Brun og den danske regering har derfor besluttet at flytte de oprindelige beboere langt væk fra amerikanerne. Fra den danske stat og administrationsside, der bliver det jo udlagt som, at den her flytning den er sket frivilligt, og endda, at den grønlandske befolkning bad den danske stat om hjælp til at løse deres situation. Men det var jo ikke helt det, der skete. Det kan ikke bortforklares, at det var en tvangsforflytning. Folk fik besked om at flytte. Tassami Danmarkimut. Tatiinnissuta. Tamattinnut kalaallit iluaqutissaat sulissutiiniartuassammagu. I Grønland foregår i dag et omfattende opbygningsarbejde for at bringe landet på linje med andre moderne civiliserede samfund. Grønland var indtil for få år siden en enklave isoleret fra omverdenen i en art naturtilstand. Grønland skal på højde med Danmark. I et hastigt tempo bliver der bygget nye og moderne boliger, og i byerne kommer der elektricitet, kloakker og veje. Børnedødeligheden falder, færre bliver syge af tuberkulose, og flere grønlændere er i gang med en uddannelse eller får arbejde inden for fiskeriet.
Alligevel er der nogen, der mener, at det ikke er blevet til den ligestilling, de havde drømt om. En af dem er Aqqaluk, der i 1954 bliver medlem af Folketinget. Det, at man har fået 2 grønlandske mandater i Folketinget, betyder ikke, at man er herre i eget hus. For man skal hele tiden spørge Danmark til råds. Det skaber en voksende frustration. Jeg tror, der er rigtig mange i Grønland, som har nogle idéer om, at så snart Grønland bliver en ligestillet del af det danske rige, så er rigtig mange af problemerne løst. Men altså, det viser sig sidenhen, at det første der alt arbejde skal til at begynde. Bortuingun sagmarbek. I 1959 er Aqqaluk på vej til Danmark. Og på havnen i Qaqortoq ligger det nye skib, Hans Hedetoft, klar til at sejle ham til København. Den 29. januar 1959 sejler skibet afsted med 95 passagerer og besætningsmedlemmer ombord. Til trods for protester fra flere erfarne kaptajner, der mener, at det er for farligt at sejle om vinteren. Rejsens radioavis. Siden kl. 21.36 har man ikke haft radioforbindelse med Grønlandsskibet Hans Hedetoft, der i eftermiddag stødte på et isbjerg 20 sømil syd-sydøst for Kap Farvel. Det sidste telegram, man har fra Hans Hedetoft, lyder: "Søn går langsomt, og øjeblikkelig hjælp er nødvendig." 12 timer efter afrejsen fra Grønland forliser skibet i det iskolde hav. Hele besætningen og alle passagererne omkommer. En af dem er Aqqaluk. Grønland forandrer sig hurtigere end nogensinde før. Vi bliver nødt til at samle grønlænderne i 3-4 store byer herover langs med vestkysten. Men under overfladen lurer skuffelsen og vreden. Et opgør med det gamle moderland er på vej.